igennem herovre i spiseafdelingen. Hvad, Sisken? Eller er man blevet movie? Sisken. Hvad? Ja. Haps. Øj. Ja, det håber jeg, hun gør. Det håber jeg. Ja, smut. Ja, det er den stolte fader. Ja. Kan du vise, Donald, hvor stor du er, siger? Ej, nej, ikke mine briller. Okay. Så lister lige ned igen, og så får du lige lidt vand. Sådan. Det er fordi, det er så varmt. Det er så varmt, så varmt, så varmt, så varmt. Fanger lige den her finger med den her snæsk på. Og så over til far med. Skal jeg prøve?